Og hvis vi starter allerede med at kigge lige på jer til højre, kan vi se Københavns Jyde Ophøjhus, som åbnede i 2004. Det er en gave af 100 befolkning, og det er lavet den danske arkitekt Henning Larsen. Det består af 41.000 kvadratmeter, fordelt på 14 etager og har ca. 1.000 rum. Bygningen er beklædt med kalksten, men hvis I kigger på hovedtorvets udskæld, det er beklædt med avntræ, tegnet som et stort hjerte og lakeret som store instrumenter. Dette skal symbolisere kærlighed til musikken. On your right hand side, you will now see Copenhagen's new Opera House, which opened in 2004. It was a gift from the foundation of Maersk, and it was made by the Danish architect Henning Larsen. It consists of 41,000 square meters spread out on 14 floors, and it has about 1,000 rooms inside.